Nå, men hej alle sammen og velkommen til. Jeg har tænkt mig at lave en ny verden. Min verden, den skal hedde Ny Verden. Sådan der. Og så, det bliver survival, og det bliver normal difficulty, og så skal vi bare i gang. Mit mål med videoen, det er at finde et lækkert sted og bygge et lille hus. Så vi skal ud og kigge i terrænet og se, om der er noget godt. Og jeg vil lige så godt indrømme fra starten af, jeg ved ikke så rasende meget, men hold da fast, det er flot det her. Wow, jeg er havnet i et bjerglandskab. Det kommer til at tage lidt tid at komme op og ned. Hold da op, sikke en udsigt jeg har her. Nå, vi skal jo starte et sted. Og jeg har mine bare næver. Og der kan man jo, det kan man jo godt bruge til noget. Men jeg skal jo have lavet et eller andet, noget værktøj af en slags. Og så skal jeg finde ud af, hvor jeg egentlig er havnet henne. Også lidt farligt måske. En ovn, og jeg har lavet en crafting table. Så jeg skal bruge noget træ i hvert fald. Der var noget. Det var godt. Der var et træ. Igen. Sådan der. Og der er masser af træ her. Det er fantastisk bare. Måske har jeg nok til at lave et crafting table nu. Så det vil jeg lige prøve. Så det kører bare rigtig godt. Sådan der. Og så kan vi få os et crafting table. Og her skal vi have lavet en økse. Det kan man ikke. Jeg skal have lavet sticks. Det skal jeg ikke. Jeg skal have lavet planks. Det kører. Sådan der. Så er der sticks her. Det er rigtig godt. Så laver vi sticks. Ej, det er ikke godt nok. Det kører virkelig ikke, det her. Jeg skal nok bruge nogle flere sticks. Lad os se. Okay, jeg tager lige lidt hjælp her. Jeg skal have planks. Sådan der. Sådan der. Ej, hvor godt. Endelig. Langt og længe her. Så er vi klar til at hakke noget træ. Det går lidt stærkere. Nej, det gør det overhovedet ikke. Okay, det var ikke det, der skulle til. Så vi må hellere hakke lidt væk her. Fordi jeg skal jo ind og have fat i nogle sten. Nu sker der noget. Se lige der. Nu er der allerede nye opskrifter klar. Jeg skal selvfølgelig bruge rigtig meget mere. Men nu er vi i gang. Og det kan jo være, at det her det bliver min lille hule for natten, når de her monstre de begynder at komme frem. Men nu skal jeg lige hen til mit crafting table, fordi nu skal jeg have lavet en økse. Økser, de kan noget med træ. Se nu der. Se nu der. Hvor meget træ far får. Det er skønt. Kæmpe træ her. Der er en masse. Ej, jeg høster her. Jeg høster. Så nu skal jeg jo nok have lavet nogle flere værktøjer her. Jeg gætter på. Det vil være godt at få lavet et sværd. Og vi skal nok også have en hakke, en stenhakke. Sådan der. Hold fast i et flot sted der. Wow. Sikke en udsigt. Det kunne faktisk blive et rigtig pænt sted det her. Jeg er fuldstændig vild med træ. Jeg elsker at arbejde i træ. Og nu handler det om at finde et sted og falde til ro, for det er snart nat. Jeg er nødt til at hakke lidt vej her for at kunne rundt. Wow, der er langt op her. På en måde så vil jeg gerne ned et sted, hvor jeg kunne finde noget sand. Fordi jeg er ret vild med glas. Og jeg har tænkt mig at lave et rigtig flot glashus. Men det kræver sand. Og vi skal også bruge en masse sten. Wow, se lige hvor heldig man er. Wow. Det var godt det der. Det er for godt. Jeg må hellere lige få lukket af for natten her. Sådan der.
Jeg kunne allerede høre, nu begynder de der monstre at dukke op. Det er ikke noget, jeg kan lide. Så skal vi have lavet lys. Den tror jeg lige, vi sætter her. Ej, hvor er det flot. Så kan vi i ro og mag få sat et crafting table der. Og så skal vi have hakket lidt mere, fordi der er bare guld i den mine her. Og så håber jeg snart, at jeg finder nogle dyr, fordi jeg kan også blive sulten af alt det her hakkeri. What? Prøv lige at se det der. Wow. Ej, sikke en godt at finde, hva'? Det er fantastisk. Så skal der bare hakkes. Jeg kan høre, der er monster udenfor. Det gør mig en lille smule rolig, men altså, jeg har det jo godt herinde i min lille... Hvad er det der egentlig for noget, jeg har fundet? Raw iron. Og så er der altså nogle nye opskrifter, der er åbnet. Så det kan være, at jeg skal have forladet mig en lille ovn, så jeg kan crafte noget af det her. Det var fedt at finde jern. Så nu skal jeg have lavet en ovn. Det er, så vidt jeg husker, sådan der. Wow. Og nu kan jeg lave alt muligt her. Og jeg har også jern. Det er jo storartet. Skal jeg lige se her. Jeg kan vide, om jeg kan lave et skjold herinde. Det kan jeg ikke. Det var ikke det, jeg skulle. Det var mit jern, jeg skulle putte herop. Se alle de muligheder, jeg har fået her. Det er skjold. Så det skal jeg lave. Det var der. Og der har vi en opskrift. Vi skal bruge en planksten en masse af. Og så skal vi bruge et enkelt jern. Så den her, den har jeg liggende i min hotbar, og så kan jeg smide den op i min venstre hånd. Om jeg skal have lavet lidt armor også. Det koster sådan en der. Det koster simpelthen for meget jern. Det har jeg ikke. Men det der. Men jeg kunne nok godt trænge til et sværd. Så jeg kan kæmpe sådan en der. Den er flot. Den skal jeg i stedet for. Så har jeg noget at slås med. Det er rigtig godt. Der er stadigvæk mørkt udenfor. Det kan være, skal jeg lave mig en dør, så jeg kan kigge ud i stedet for. Kunne jeg måske godt. Jungle door. Det bliver en jungledør. Sådan der. Og så skal der bare lige laves en sådan der. Ej, se her. Så kan jeg jo gå og kigge herud. Det er fantastisk. Er der stjerner? Der er stjerner. Amazing. Men det ser faktisk ud til, det ved at være dag. Det er meget godt. Nå, så tror jeg lige, jeg vil hakke lidt mere af den her fantastiske grotte, fordi der er der virkelig noget at komme efter her, må man sige. Altså, måske var jeg også mere heldig, end jeg har lov at være. Nu kan jeg høre, der foregår noget derude. Nu er det morgen, så jeg er nødt til lige at komme ud. Jeg tager lige mit sværd i hånden, for jeg kan høre, der stadigvæk er nogen derude. Ikke, at jeg kan finde ud af at bruge det. Måske skulle jeg lige tage mit skjold i min ophænd også. Wow, sikke en morgen. Sikke en morgen. Frisk og udhvilet, klar til en ny dag. Jeg har så bare ikke sovet, men okay. Hvad er det? Der var i hvert fald noget, der eksploderede. Hold nu op. Jeg tog ikke engang skade. Det var da heldigt nok. Huha. Nå, men nu hvor det er i dag, så skal jeg ud og opleve noget. Sådan der. Og så skal jeg ud i verden. Det kan da være, at jeg lige skal hakke min dør ned der og tage den med. Jeg har selvfølgelig 2 mere døre, så det lader jeg være med. Det kan være, at jeg får brug for det igen i nat. Nu skal jeg op og se udsigten. Hvad sker der der? Hvad var det? What? Så mere kul. Ej, det er da noget af en verden, jeg har fundet her. Hvad? Har vi mere zombiekød, eller hvad? Det er garanteret fordi, at så kom solen. What? Der var en creeper derovre. Det er så meget fedt sted, det her. Jeg er simpelthen nødt til lige at kigge en gang. Jeg skal måske lige have mit sværd frem i stedet for.
In case. Hvad har vi derinde? Ej, det er et fantastisk sted, det her. Der er lidt mere. Wow. Og jeg har 3 overalt. Så det eneste, jeg mangler, det er at finde sand, for jeg kan bygge noget... for jeg kan få gang i noget glas. I'm on the top of the world! Ej! Hold da fast, var det vildt. Der er noget udsigt her. Hold da op. Ja. Altså, hvis jeg skal have lavet mig et hus heroppe, så skal jeg have lavet mig en elevator også, for det... Wow, nu kommer der et eller andet. Det var ikke så godt. Men der er ild i det. Det var det lige, det var. Jeg er klar. Du kan bare komme. Yes. Nå. Vi skal i gang med at mine, fordi det her det bliver det sted, mit hus skal være. Jeg er faktisk lidt overrasket over, at der er så mange monstre her. Jeg vil have fjernet alt det her, så det bliver et dejligt fladt område, jeg har til at bygge mit hus på. Wow. Og så er det lige, at jeg holder shift inden, fordi... Wow. Der er bare en klippevæg her. Jeg ved ikke, hvor langt det er, men hvis jeg falder derned, så er jeg død. I'm gone forever. Ej, jeg respawner selvfølgelig et eller andet sted, men ja. Men den der skal jeg i hvert fald have. Wow. Hvad var det? What? Ej, jeg blev forskrækket. Der var et eller andet, der sprang. Det var sikkert en creeper. Huha. Nå, jeg skal tilbage. Vi skal se, hvad der foregår her. Der ligger i hvert fald et eller andet fra en eksplosion. Så, jeg tager lige mit sværd frem. Jamen, det er også derfor, jeg har brug for udsigt. Jeg skal simpelthen fjerne alt det her, så jeg kan se, hvad der foregår i det område her. Se lige der. Altså, er jeg lige heldig, eller hvad? Okay, nu er den her økse snart ved at være færdig. Men det skal den også. Den skal arbejde for mig. Og nu skal jeg have noget jern. Og så må jeg hellere få lavet noget rustning. Det er det vigtigste lige nu, tror jeg. Nå, men det kan stå og hygge sig lidt der. Sådan der. Så skal der hakkes. Her står that person i egen høje person. Wow. Looking good. Med hakke og alt det der. Det er ved at være nat, så jeg begynder at blive nervøs. Jeg har ikke fået nogen seng endnu, så jeg kan ikke sove den ud. Så jeg er nødt til at gemme mig. Sådan der. Jeg bliver helt nervøs. Jeg er nødt til at lukke mig selv inden her. Det er måske også lidt et luksuriøst hus, jeg får lavet mig her i forhold til, at jeg bare lige skal være her i nat. Men jeg skal til at mine alt det her igen i morgen. Men hvad gør man ikke? Så nu er det ved at være sidste udkald. Sådan der. Skal vi lige have lukket helt til? Det skal vi ikke. Vi skal have en dør. Sådan der. Og så er der et hul herover. Det skal vi også lige have lukket. Ja. Og så skal vi selvfølgelig have lidt lys. Måske skal der være sådan en lille lyskasse derinde. Er det ikke meget hyggeligt? Jeg tror, jeg prøver at mine lidt her, fordi jeg har jo hele natten til at mine i. Se lige alt det der. Hvor er det godt, var. 12 styks. Ej, så kan jeg lige få lavet noget udstyr. Jeg ser lige der. Sådan der. Og nu skal du se, hvordan that person ser ud med. Prøv lige at se. Ja. Så skal vi da lige se, hvor godt det ser ud her. Nej, hvor er det fint. I'm looking like a soldier. Nå, det er meget godt. Jeg synes, jeg begynder at have lidt meget skrammel her. Det er lige før, jeg skal have lavet mig en kiste. Men nu skal jeg da i hvert fald lige mine noget mere. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad retning jeg er på vej i. Se det der. Det er simpelthen for godt. Hvad er det for et sted, jeg har fundet her? Det er jo den rene luksus. Der er en grotte dernede. Nu bliver jeg nervøs. Jeg tror lige, jeg sætter en blok der indtil videre. Ups. Hvad er det for noget? Der er lava. Hold da op. Spændende. Altså... Jeg kunne godt prøve stille og roligt at bevæge mig derned af og se, om der sker noget. Vildt. Der
er godt nok langt ned. Men altså, jeg kan også se, at der er noget kul i hvert fald. Og det giver jo nogle muligheder. Så er det, man skal passe på, at man ikke falder ned. Så jeg kan lukke til, hvis det er, der kommer nogle monster. Wow, der var også noget. Det var da vist meget godt, jeg gjorde det. Prøv lige at se der. Og så får vi endda lidt udsigt. Det kan være, jeg skal lave en kælder hernede under mit hus. En lille vinkælder eller et eller andet. Lad os se en gang. Lad os se. Ups. Hvad er det? Den skal vi helst ikke have for meget kontakt til, den der. Det lukker vi lige. Det er ikke meget godt. Så er det lidt lukket af. Lidt overforsigtig. Det er bedre end at komme galt afsted. Der er jern. Ej, var det godt. Så kan man da lige lave en lille terrasse herude. Så en lille hyggelig natterrasse. Så der er et eller andet, der lyder skræmmende der. Altså, jeg kan mærke, at jeg skal simpelthen lige passe på her, fordi det er en farlig verden. Og jeg er ikke tryg. Der var der lige noget jern, der skal vi da have. Ups. Jeg kan godt se, så har jeg faktisk en lille trappe her. Jeg tror, der skal jeg lave den. Den skal jeg kigge på. Kommer i alt for tæt kontakt til den der. Jeg kan se, der er. Huha! Det er mit eget lille sted, det her. Ej, hvor er det godt allerede. Altså, jeg tror, med den her lille trappe ned her, så skal det nok blive godt. Nu skal jeg lige kigge her, fordi det ser ud til at være lyst udenfor. Det regner. Men man kan jo godt lige gå ud og kigge. Tage et sværd i hånden måske. Og så kan du også lige se, at jeg fik 5 af dem der. Dem skal jeg da i gang med at lave til jern. Jeg laver det hele til jern. Det er det, vi skal. Wow. Jeg tror lige, jeg skal ind der. Den springer mit hus i luften, hvis ikke jeg... Nå. Hvad gør vi ved det? Jeg kan lige se, hvordan det går med ovnen. Prøver lige at se det her. Nå, men det regner uden for os. Der er stadigvæk masser af mobs. Men jeg kunne jo godt lave en anden vej ud. Så jeg lave et par legs her. Det kører faktisk godt. Jeg skal prøve at se. Nu har jeg ingen armvokser. Og se der. Nej, hvor er det fint. Så. Det er klasse. Skal man lige huske at nyde synet, ikke? Det er noget hovedet her. Skal vi ikke? Det vil vi ikke. Det har vi faktisk mere jern skal fat i. Se lige det der. Nå. Det kunne man jo godt spise, den der. Nå, det kunne man ikke. Så røg den aftensmad. Men jeg er heller ikke så rasende sulten. Så jeg er nok nødt til lige at se, hvor vi er henne af. Nå. Så nu holder jeg lige shift inden, for jeg skal lige ud og kigge på ud over kanten her. Hold da op, der er langt ned. Jeg kan ikke se vand her. Det var altså en plan lige at hoppe derned. Jeg skal have fat i noget glas. Det er målet. Fordi her, på det her flotte sted, skal vi have bygget huset med den her fabelagtige udsigt. Det bliver simpelthen årets drømmehus for enhver boligejer. Skal jeg hen og kigge på min udsigt. Her er der masser af træer i hvert fald. Hvad er det? What? Ej, hvor spændende. Og der... der er jern her også. Hold da op. Jeg har lige lidt minearbejde foran mig i hvert fald. Det må jeg sige. Nu slipper jeg... Og så er jeg da nødt til at grave mig lidt ned i det her. Det må jeg da sige. Jeg skal da ned og have det der jern. Ups. Se lige der. Hvad var det? Emerald. Ja, så kan jeg lave noget nyt. Okay så. Jeg skal lige se. Når der nu er emerald her, så kunne det også være, der er noget et andet sted. Der er et eller andet der. Det var da tæt på.
Der var en creeper. Der var en creeper. Okay. Sådan der. Og så skal jeg... Det er også med de to der. Det var da heldigt. Så kan jeg stå her igen. Der bliver bygget noget her. Yes. Så jeg overlevede næsten. Og jeg har fundet jern. Det var ikke så godt. Men yes, jeg overlevede. Og det var det vigtigste. Jeg var jo omgivet af både en zombie og en skeleton, og ups, der er et eller andet deroppe. Og en enderman. Det var vanvittigt. Det kan være, at jeg lige skal tage en fakkel i min offhand. Sådan der. Så kan jeg se, hvad jeg laver her. Se lige der. Der er mere. Det er godt. Der er også... Ups. Der er jo monster overalt i den her verden. Det er godt, det der. Den skal jeg ikke i nærheden af. Er der. Prøv lige at se den udsigt her, hva'? Jeg lige skal sætte en blok der, så jeg ikke bliver beskudt. Det var godt. Så fik man lige lidt at spise. Det kan godt være, det var rådent. Hvad sker der? Bliver jeg ramt af nogen her? Nej, jeg healer. Jeg healer. Se lige der, nu kommer solopgangen. Der er stjerneklart. Så det betyder, at det bliver en solrig dag måske. Det er faktisk meget godt. Ja. Nu kan man høre alle de her stakkels monster, de dør. Nej, det er godt. Det har jeg glædet mig til. Da. Så er det værste overstået. Så nu skal jeg ud og have fundet noget mere jern. Men se nu her. Til mit hus, jeg er totalt faret vild. Hvor er det godt. Så jeg er garanteret sulten igen nu, så måske skulle jeg lige spise til sidst det her. Det var jeg. Hvor godt. Men der er sikkert stadigvæk nogle små monster derude. Her er der. Skjold i min offhand. Og så skal jeg have mit sværd i den anden hånd. Og så er jeg klar. Så vil lige have det sidste jern. Ups. Så bliver det. Hvor hurtigt var med det skjold der. Prøv igen. Du kan ikke ramme mig. Der døde jeg vist. Der var en creeper. Det havde jeg ikke lige set. Hvis vi er nødt til at respawn, og så er det spændende, hvor vi dukker op henne. Det er jo i vores gode, gamle, hyggelige biome hernede i bunden. Jeg skal skynde mig op og finde mine ting. What? Det var ikke så godt. Jeg kigger lige væk. Det kunne have blevet en respawn mere. Men vi overlevede. Og her var mit første gemmested. Det er jeg desværre ikke tid til at udforske mere. Jeg skal op til, hvor jeg hører til. Ups. Jeg tror lige, jeg går den anden vej her. Der er alle mine ting. Hvor godt. Nice. Nej. Nu mistede jeg alt mit stof her. Lad mig se. Jeg er jo nok nødt til at prøve at se, om jeg kan grave mig igennem det her. Jeg nåede kun lige at høre. Der var en pickaxe i det mindste. Den skal jeg da have. Ups. Nej, det er da en farlig verden, det her. Wow. Ja. Jeg er nødt til at gå ind i min inventory her.
Og så skal jeg lige se, jeg skal have en skjold på i hvert fald. Det havde jeg da heldigvis. Og jeg har stadigvæk mine bukser. Det er dejligt. Og mit skjold har jeg det. Det har jeg også. Nej, hvor er det godt. Så nu er jeg da klædt på igen. Er der mere, der er farligt her? Se lige der. Se lige der. Ej, hvor godt. Se lige der. Der er mit hjem. Altså, det er da et hus, det her. Det er ikke flot. Så nu går jeg herop på udsigten her igen, fordi jeg kunne godt tænke mig at lige se det her flotte sted. Prøv lige at se her. Så nu er vi faktisk nået til den her ende, til det her programs ende. Næste gang, der kunne jeg godt tænke mig at få fundet noget sand. Jeg kunne godt tænke mig at finde noget vand, fordi jeg skal have fundet nogle får. Og det skal jeg, fordi at uden får kan jeg ikke lave en seng. Så 3 får, så er jeg kørende. Og så skal jeg have bygget en rigtig lækker mansion heroppe på toppen. Og så skal jeg måske gøre lidt ved det der kæmpe bjerg af sten derovre, så jeg får en rigtig god udsigt hele vejen rundt. Måske skal jeg også have fjernet nogle af træerne og plantet lidt nyt. Der må vi se. Men det var i hvert fald det for den her gang. Så tak fordi du så med.